Så årets borger 2012, Michael Jonassen. Begrundelsen for, at Michael Jonassen har fået titlen Årets Hornsyborger 2012, det er, at han som formand for Hornsy Idrætsforening i et utaknemmeligt job, der giver idrætscenter, der giver mange klubs og få roser, men du har gjort det rigtig, rigtig godt. Du er en af de personer, som, om der så springer en bombe ved siden af dig, så bevarer du roen. Det er vi mange, der har stor respekt for. Du har også en lang overrække af formand for Hornsy Vandværk, og som nuværende medlem af koordinationsudvalget, og senest som aktivist for Kløverstien. Man spørger dig aldrig forgæves om hjælp med hånd, så det har været de grundlæggende ting, der gjorde, at du blev over 2012. Skal vi ikke få Michael en kæmpe hånd? Jeg giver lige mikrofonen til Michael. Tusind tak alle sammen. Det her det kommer rigtig meget bag på mig. Det var jeg slet ikke forberedt på. Og jeg havde selv 1000 andre kandidater, der skulle have haft den her pris. Mange tak for det. Hvis jeg lige skal knytte en kommentar til, hvorfor jeg gør, som jeg gør, så er jeg i hvert fald godt opdraget hjemmefra, når jeg har fået at vide, at man skal yde, før man kræver. Og det er i hvert fald grunden til, at jeg står her og engagerer mig. Og hvis jeg har en mening om et eller andet, så bliver jeg også nødt til at yde en indsats for ligesom at gøre det, vil jeg sige, for at have en mulighed for at forandre eller ændre noget. Jeg er meget værd over at modtage det her, og jeg synes, som sagt, at der var mange andre, der skulle have haft det. Jeg siger tusind tak til Hornsy, tusind tak til Hornsy.